Ja. Kom så, Cindy. Kom så. Tarabu, kom. Kom så. Ja. Du har nok allerede hørt flere hundrede politiske eksperter i valgkampen, men aldrig disse to. Ah, godt, Cindy. Hun er jo altså en skønhed af dimensioner, hende her. Hun er opkaldt efter en dansk sanger, Cindy Kukabugalu. På Sydfyn har de deres to egne eksperter. Det her, det er jo Papa. Han er faktisk opkaldt efter en stor jazzmusiker. Og de er lidt anderledes end de fleste. Lad en lille lort nu. Eller hvad er den der før, den lort, der ligger der? Det er jo spørgfugle, det her. De spår og forudsiger Cindy Pres, men peger også på kandidater. Det vil sige, de har faktisk en trippelfunktion i den her valgkamp, Cindy og Papa. De kan både forudsige, hvordan kommer det til at gå. Vi kunne spørge dem, hvem bliver statsminister, for eksempel på et tidspunkt. Det har vi tænkt os at gøre på selve valgdagen. Og de giver deres politiske råd på en lidt anderledes måde. Det vi jo gør med vores spørgfugle her, det er, at vi sender dem ud på vores politiske prognoseplade her. Og det er jo de 15 partiledere fra de opstillede partier, vi har her på en plade. Og så sender vi vores to spørgfugle rundt på pladen, og så taler de jo med... Ja, røven. Simpelthen. Morten Messersmith er blevet skidt lige i munden, og Pape er blevet skidt i panden sammen med Pernille. Selvom fuglenes råd kommer med deres afføring, så kan man ikke sætte en finger på deres objektivitet og deres resultater. Tre lorte derovre. Ja. Fuglene er netop nu ved at måle, hvilken politiker, der er mest tilbøjelig til at leve op til sine valgløfter. Nærmest samtlige politikere er jo blevet skidt på af både Cindy og Papa. Og det er jo lidt overraskende i sig selv, fordi altså, de har jo ikke ry for nødvendigvis politikere altid at leve op til deres valgløfter. Der er i hvert fald mange vælgere, der ikke føler, at politikere gør, men vores to spørgfugle mener 100% sikkert, at stort set alle kandidater lever op til deres valgløfter. Peter, vent lidt. Ja. Altså, der er en, der ikke har fået en klat. Ja. Vi har jo faktisk en herinde i midten. Lars Løkke er ikke blevet valgt af vores spørgfugle som en kandidat, der umiddelbart vil leve op til sine valgløfter. Men selvom det står skidt til for Lars Løkke Rasmussen lige nu, kan meget ændre sig inden valget på tirsdag. De vurderer ikke Lars som en troværdig kandidat i forhold til at holde sine valg. Der har Marianne jo fået en ned i kavalergangen. Yes. Alex han har fået en på skulderen. For her skal fuglene nemlig også på arbejde. Og der vil vi simpelthen livestreame herindefra og sende ud i æderen valgresultatet fra vores spotplade, Peter. Nemlig rigtigt. Og der kører vi selvfølgelig også exit polls her på Stormgården løbende, og kører simpelthen live helt frem til valgstederne lukker kl. 20. Og når valgstederne de lukker, så skal spørgfuglene nok have skidt på landets kommende statsminister. Spørgfugle har jeg stor tillid til i hvert fald. Sådan. Godnat. Godnat.